Hjertelig velkommen til Chris Kanal 2. Det jeg vil sige hernede i hjørnet, det er fordi jeg glemmer at sætte lyd på min mikrofon. Så ja, og det jeg prøver at fortælle i videoen er, at jeg havde den her bold, og det gik ud på, at der lå 2 sadler. En hvor der stod 1 på, og en hvor der stod 2 på. Så kaster mig og Camilla bolden til en anden. Og så den bold, den er blevet ramt. Og jeg skal lige huske at sige, at Camilla bliver min medvært i nogle af videoerne. Men ikke alle. Men nogle af videoerne. Så når vi jo kaster den bold til en anden, så er det der, hvor vi skal hen. Og så kaster den til mig. Og den landede så på nummer 2. Og så glemte vi faktisk at slå sten, saks, papir op. Så kommer man lige med i første medvært. Så jeg lidt kæreste ud. Men det bliver så Elgigant, som Camilla hun har skrevet. Og så er jeg faktisk faldet BR. Men jeg vil lige huske at sige, at der er ingen reklamevideo for nogen som helst steder det her. Det er noget jeg selv har fundet på. Og så kører vi så til Elgigant. Og jeg vil lige sige her sidst, at hvis nogen af jer ved, hvad reglerne det er, om man må filme inde i en butik eller et eller andet, så skriv det ned i kommentaren. Så vil jeg være lykkelig for det. Så, men held og lykke med resten af videoen. Nu har vi været inde i Elgigant, og der var ikke en spor derinde. Jo, der var nogle ting. Men nu går vi over i bryggen. Så må vi se, hvad vi kan. Så glemmer når man laver YouTube. Så man glemmer at tænde for sin mikrofon. Så det var dagens video fra min side. Vi har været bare hygge os, og vi har været i bryggen, og der er ikke sådan store ting, der har været kommet efter i dag. Men på næste fredag kan jeg da afsløre nu, at det er 1 år siden, jeg startede min kanal op. Og der kommer måske masser af sov om store inddyr. Så vi må se, hvad der kommer til at ske. Så men lige her til sidst, kommer der lige en sjov video. Vi ses på fredag den 3. maj på 1 års første dag på Chris Kanal 2. Vi ses. Hej. Velkommen til Chris Kanal 2. Jeg har fået den udfordring i dag, at jeg simpelthen skal vælge for Chris, hvor vi skal på tur hen i dag. Det består simpelthen af, at vi har den her bold, og vi lige hver især har valgt stedet, vi skal hen. Og den skal jeg så kaste ned i jorden og gribe, og der hvor fingeren er tættest på, det er så der, vi skal hen. Så lad os se, hvor vi skal hen i dag. Ja, om det her det kan lade sig gøre udenfor. Chris! Det duer ikke. Den må du lige cut. Vi prøver lige herude. Vi ser, hvor vi skal hen i dag. Sadlen den falder af. Cut.